Hej en chef, mit navn er YouTube. Velkommen til, lang tid siden. Det er sindssygt så lang tid siden, det er, jeg har lavet en commentary. Men fik lige lysten igen, og så skulle I da ikke snydes for den ene ting. Det er også ret lige at se, hvor mange der egentlig sidder og ser med på kanalen. Jeg kan se, der er nogen 100 subscribers, men er det profiler, der stadig er aktive? Gider folk egentlig stadig se på mig og se på mit usle gameplay? Det var sådan ligesom det, jeg havde lidt i tankerne. Så det er selvfølgelig også et lille forsøg det her. Ydermere, så er der kommet Call of Duty Ghost. Og det var jo lidt optimalt, eftersom at jeg har lavet utrolig mange Call of Duty videoer, ligesom at give mit besøg på, hvad jeg synes om det nye Call of Duty Ghost. Så jeg har lidt gameplay til jer. Det er en freefall på mappet Overlord. Et relativt stort map for freefall, men det går faktisk okay. Det går lidt sløvt i starten, men sådan lidt senere ind i gamet, sådan et par minutter inden, så begynder det at blive rigtig, rigtig sjovt. Og I kan også høre voice in-game. Der er en dreng, der er lidt utilfreds med ham, efter jeg tager hans care package, men det kan I selvfølgelig se. Call of Duty Ghost. Der er utrolig mange ting at sige om det her spil. Man skal huske, mit udgangspunkt det er, at jeg har spillet en lille bitte smule COD 2, COD 4, Modern Warfare 2, Modern Warfare 3, Black Ops 1 og Black Ops 2, og så nu det her. Jeg var helt vildt glad for Black Ops 1, og da Black Ops 2 kom, så var jeg ærlig om, jeg spillede 2 timer, og så spillede jeg ikke mere multiplayer. Så jeg havde ikke rigtig noget, jeg vil ikke dømme det på nogen måde, men jeg var ikke rigtig i humør til, at alle de her futuristiske ting, de her shields og quadcopters og rundt omkring, det var sgu ikke lige mig. Så jeg må indrømme, der sprang jeg en lille smule fra. Men nu kom COD Ghost, jeg havde egentlig besluttet mig for overhovedet ikke at købe det, men eftersom to af mine værelseskammerater, de havde købt det og pladede mig en lille smule, så tænkte jeg, what the fan, lad os da prøve det. Og det er da også super, super sjovt at spille sammen med dem. Jeg er kommet til level 30 på, hvad, et måned, hvilket ikke er fantastisk på nogen måde, men jeg har altså også lige holdt sådan 2 ugers pause her de sidste par uger. Men ja, det er rigtig, rigtig spændende. Det skal siges, at jeg er PC-gamer, så der er helt klart nogle udfordringer for en PC-gamer, når man spiller Call of Duty allerede fra start. Det har der været næsten hver eneste gang. Netop fordi det koncept med, at spillet det bliver kopieret, eller det bliver lavet på konsol, og så bliver det porteret over på PC. Det betyder, at der følger nogle ting med, som egentlig fungerer fint på Xbox og PlayStation, men ikke fungerer så godt på PC, da det er et lidt andet medie. Og det bliver der ikke lagt så meget vægt på, men rigtig, rigtig mange PC-gamere, de har meget, meget svært på det. Prøv at se ham her, musen her, med hans care package. Åh, oh, lidt rage. Men som sagt, altså det her med, at når man kommer fra PC og får noget, som er lavet til konsol, så er der sådan nogle ting. Primært Field of View, som mange af jer har kendt som FOV, betyder, at synsfeltet, man ser, det er meget, meget lille på konsol, og det bliver også lille på PC. Og det er ikke det samme synsvinkel, du har i Call of Duty, som du har i Battlefield, som du har i Counter-Strike. Og når man spiller det rigtig meget, så får man det rigtig, rigtig svært med at spille som det her. Netop fordi man får meget hurtigt lidt kvalme, man synes, der mangler ligesom lidt område, og det er sådan lidt urealistisk på den måde. Så det er meget, meget svært at vende sig til. Som jeg også gjorde i tidligere games, Modern Warfare 3 primært, spillede med en FOV unlocker, som gør, at du kan have det her højere frekvens, men det er der altså ikke mulighed for her. Det bliver du altså straight up bandet for. Det samme med FPS'en. FPS'en, den er låst. Og når man er vant til at spille, for eksempel CS, der ligger du altid på de 100 FPS, og selvom jeg bare spiller League of Legends, så ligger jeg på omkring 250 frames. Så det er svært for mig at vende mig til at ligge på et lavere niveau, og det skal du altså her. Der er det altså også låst, og de har haft en klar udmelding, at hvis du bruger en unlocker til at forbedre FPS'en, så bliver du altså presset. Ydermere, så krævede spillet, da det kom ud, 6 GB RAM, hvilket er fuldstændig sindssygt kontra grafikkvaliteten, for den er horribel af, at vi er i slutningen af 2013, og vi har set nogle andre titler komme ud. Men igen, det har aldrig nogensinde været deres fokuspunkt, og jeg tror, deres grundlag til, at jamen, vi har 1 år til at lave det, vi bruger gamle engines, og så prøver vi at udvide på nogle andre ting. Men jeg synes ikke, man kan retfærdiggøre det, når kvaliteten af spillet ikke er bedre, at man så skruer så meget ned for kvaliteten af grafikken. For det kan godt være, at de aldrig har været kendt for, at man har destructible terrain, for eksempel. Men alligevel, vi er jo 2013. De burde godt at kunne komme med nogle lidt flere detaljer, og det er sådan nogle ting, som irriterer mig rigtig, rigtig meget. Men alt det, man kender, alt det, som man har været glad for i Call of Duty, det er her stadigvæk. Det er rigtig super hurtigt gameplay, fast-paced.
mapsene, som er meget nemme at gennemskue på en eller anden måde, og ikke alt for for uoverskuelige, gør, at man virkelig kan, hvis man virkelig nørder de her små spots og sådan noget, så kan man virkelig få nogle gode, så kan man altid få en god situation, og det er også nogle ting, og de har lavet nogle større maps, end de plejer, men alligevel, så synes jeg stadigvæk, det fungerer, som det skal. Det er stadig et fast-paced gameplay, så længe man selv gør det til det. Så ja, de har også skruet lidt ned for, for hvor mange killstreaks der er i luften. Det er ikke så nemt at få de der store killstreaks, som bare hænger og dræber alle dine teammates fra luften af. Og hvis du gør det, så er de altså ikke lige så robare, som de var engang. Men, og på det grundlag, så betyder det, at kampene er meget mere gun on gun, og det handler meget mere om at have din UAVs og alle de her ting, som SATCOM, som de hedder her. Så det kan jeg egentlig rigtig godt lide, at de har fjernet rigtig meget af det her kamp i luften. Men dermed sagt, ja, ud fra de her få bemærkninger, så kan jeg selvfølgelig ikke lave en bedømmelse. Og jeg vil heller ikke sige, at jeg skal være din primære kilde til, hvad du synes om spillet, bare på grund af, at jeg har spillet til level 30 og har rendt rundt og har bedt lidt over nogle ting. Men jeg synes, det er katastrofalt, at firma som Infinity Ward, jeg ved godt, Infinity Ward, de mennesker, der sidder der, er altså ikke de samme, som lavede COD 4, men de har altså nogle ting, de skal vende op til, de har nogle ting, de skal stå til måls med, og når de laver sådan noget horribelt noget til PC her, så er det altså forfærdeligt. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer på PS3 og Xbox. Jeg vil forestille mig, at det fungerer bedre, men jeg er PC-gamer, og det her, det er altså ikke et spil, der lever op til PC-gaming. Hvis du vil kigge på et alternativ, så er der altså utrolig mange fede first-person shooter PC-spil, som er lavet til PC. Og det er da også derfor, at communityet her, det ikke er det største. Jeg tror, da jeg først logget ind i de første par dage, hvor det var rigtig attraktivt spillet, så var der omkring 30.000 online på kl. 8 om aftenen. Jeg logger på lørdag aften i går klokken 7-8 stykker, og der var der altså, der sad der kun 10-15.000 online. Så det er horribelt, og det er kun grunden af, at spillet ikke er bedre end det. Jeg har ikke rørt singleplayer, aner ikke hvad det er, så det må I endelig ikke klandre mig på. Men ja, det var en lille hurtig commentary. Hvis I vil se mere af det, så siger jeg det til, fordi det er lidt som for mig, og se hvordan kanalen har det, se hvordan, om der overhovedet er nogle folk derude, og hvis der er nogen, som stadig kan lide det her, så kunne det godt være, at der kom lidt flere videoer fra mig. Men det var alt for mig, vi ses en anden dag. Moin!